Jeg levede et junkie-liv, hvor jeg var hjemløs. Jeg løg for folk. Jeg løg for dem, der elskede mig mest. Jeg stjal for folk. Jeg var den største bums i hele verden. Jeg hedder Mikkel Vestergaard. Jeg er lige fyldt 37. Og til hverdag så arbejder jeg i Mission Afrika, hvor jeg er i praktik via kommunen. Jeg har gået på mange forskellige skoler, fordi jeg har aldrig rigtig kunne sætte stille. Jeg har altid skulle være klassens clown, og det er først efter, jeg faktisk blev ældre, hvor det gik op for mig, at jeg var blevet udsat for seksuel misbrug, da jeg var lille, i 4-5 års alderen. Jeg tror ikke, det gik op for mig, hvor meget det påvirker mig, hvor meget det havde ødelagt mig, hvor meget jeg havde det dårligt, og hvor meget jeg ikke kunne holde ud at leve. Og så begyndte jeg at tage stoffer, fordi i starten virkede det. Jeg glemte mine problemer. Jeg fik det bedre med mig selv. Jeg fik overskud. Jeg kunne være den Mikkel, som folk fortjente. Hej. Ja, gør det. Der er også butik nede bagved. Når du tager stoffer til at starte med, så virker det på det, det skal, at du måske får mere overskud. Du bliver mere glad, du bliver mere normal. Men jo længere tid der går, så den første tegn, der er en, der siger til dig, at du skulle have ændret dig. Du er lidt mærkelig. Og så bliver du sur og tænker, har jeg ændret mig? Nej, du har ændret dig. Hvad fuck snakker du om? Og til sidst, ligegyldigt om det er alkohol, om det er has, eller om det er piller, eller om det er noget, du sniffer, eller noget, du stikker. Til sidst, ligegyldigt hvad du gør, så mister du dig selv. Så er det ikke dig, der er inde i din krop mere. Det er et menneske, der ligner dig. Men det er ikke dig, for den har ikke den samme moral, den har ikke den samme anstændighed, den har ikke den samme følelser, den samme empati. Du mister alt, og så bliver du en tom skal, der bare tænker på, jeg skal have mere af det, koste hvad det vil. Halløj. Det er godt at se dig. Ja, hvad er du? Det er bare en af mine rigtig gode venner. En af de to venner, jeg har. Så. Når man har haft et lorteliv, så har man ikke mange venner tilbage i hvert fald. Nej. Fordi mange mennesker, de dropper egentlig, det er klart. Der er ikke nogen, der gider være venner med sådan en bombe, så. Tror du ikke, du kan møde nogle nye venner? Det ved jeg ikke, om jeg kan. Det ved ikke, om jeg har det i mig. Ja, vi kan lige snakke ved. Det gør vi. Klokken 9, kom hjem til mig. Ja, klokken 9. Det er ordentligt. Vi ses, god dag. Så blev jeg anholdt for nogle af de ting, jeg har lavet, og der var jeg kommet godt langt derude af. Jeg kunne ikke genkende mig selv mere. Jeg var gået i alle de forkerte retninger. Jeg sidder så i en avis, og jeg er helt fucked up på kokain inde i fængslet. Hvad jeg har taget 6 gram kokain og fuldstændig slukket ind i min celle. Og så jeg skal på overlov i weekenden, så tænker jeg, at jeg skal planlægge og knippe en dame. Så sidder jeg og kigger i avisen og tænker, nå, der er en luder her, så prøver jeg ikke til hende. Hun tager den ikke, så er der en luder der. Og så finder jeg en luder, du ved, og så ringer jeg til hende igen, og så tager hun den, og så ender det så med, at det er en, der snakker engelsk, og hun siger, jamen, jeg vil ikke have sex med dig, siger hun på engelsk, det hele foregår på engelsk, og hun siger, jeg vil ikke have sex med dig, fordi at, det er ikke det, du har brug for. Du er ude, hvor du ikke kan bunde, du ved, så du har brug for Gud i dit liv, du har brug for Jesus. Og på det andet tidspunkt havde jeg vendt Gud ryggen, og var ingenting. Jeg havde et Gud, fordi han har smadret alt for mig, følte jeg. Alt var jo knippet og ødelagt, og jeg følte, det var hans skyld. Men ligegyldigt hvor sur jeg blev, hvor meget jeg råbte af hende, så sagde hun hele tiden roligt, nej, du skal bare komme tilbage til Gud, alt skal nok blive godt. Og bare der går et par måneder, så er alt godt, og bare blive kommet tilbage til Gud. Hun blev ved med at sige det. Det er en kvinde, jeg aldrig har snakket med før, ender jeg med at snakke med 28 minutter. Altså, du ved, det er fuldstændig sindssygt at snakke 28 minutter med en prostitueret, du ikke kender. Jeg forstår ikke, hvordan det kunne lade sig gøre. Og ja, det var et kæmpe vendepunkt, fordi det lærte mig at være et bedre menneske. Og jeg studerede Bibelen fra ende til anden. Jeg læste måske 500 gange eller sådan noget hele tiden. Og når jeg var færdig med den, så læste den igen. Og når jeg var færdig, læste den igen, og det blev jeg ved med. Fordi jeg tænkte, jeg skulle læse op til eksamen til at blive løsladt som et godt menneske, så jeg ikke røg tilbage i lorten. Og til sidst, ja, efter alle de år, som jeg selvom jeg ikke troede det, så blev jeg løsladt til sidst jo. Der var en rigtig god en inden for kommunen. Hun snakkede rigtig godt om Mission Afrika, sagde hun havde haft mange borgere, som succesfuldt havde været der og var skideglad for det. Jeg står bag kassen og hjælper med nogle gange med at hente ting, hvis vi får noget doneret, eller køre ud med ting, eller
rydde op eller designe ting, du ved, stille dem pænt, indrette ting, det elsker jeg også. Der var en dag en kunde, der spurgte, om jeg var indretningsarkitekt. Og så sagde han, nej, jeg kan bare få ting til at se pæn ud, jeg er skide god til det. Og sådan nogle ting her, du ved, noget der skinner her, noget guldfarvet, hammerfedt, sølv, alt sådan noget her, det synes jeg er skide fedt, mand. Ja, jeg elsker møbler og vores ting i vores hjem. Det skal man skal kunne se, det har levet ligesom her. Det er et flot stykke møbel med rigtig, rigtig flot mørkt træ. Det har mystik, det har sjæl. Og plus så kan man se, at det har ar forskellige steder, hvor det har levet ligesom jeg har ar, og jeg har levet. Til 550. Det var lidt dyrt. 500 kroner. Ja, det lyder mere rimeligt. Velkommen og god dag. Ja, tak og lige måde. Tak. Jeg er nødt til at vise andre, man godt kan, ligegyldigt hvor lort man har været, eller hvor meget fuck man har været igennem, eller om du bliver seksuelt misbrugt, eller om du er dit, eller om du er dat, så kan du stadigvæk bounce tilbage og klare den og få et godt liv.